pas ce que le fait. Vi har lavet det her festlokale, fordi i aften der skal vi holde surprise party for vores mor. Klokken er 5:30 nu. Vi skal gå om 10 minutter, så Frederik han skal tage i gang. Vi har relativt travlt, men ja, vi skal i hvert fald have pyntet det hele op, og så en gang klokken 7 kommer gæsterne. Så vi har en lille smule travlt, men i hvert fald så håber vi at holde et fantastisk surprise party for min mor i aften. Okay, hvad skal der laves? Ja, det er bror. Okay. Okay, semi-stress og situation. Vi mangler noget bestik, og jeg har glemt min computer. Så vi skynder os lige hjem igen. Godt, Smille hun løber ind og henter pynten. Mens jeg skriver til Lukas, at han skal komme ud. Velkommen til den mest stressende tur, du nogensinde kommer til at være på. Okay, og I har ikke fortalt, at vi har blåt tøj, der skal matche? Ja, vi matcher faktisk. Ja, det gør vi faktisk. Var det ikke planlagt, eller hvad? Nej, det var det faktisk ikke. Altså, det er sådan lidt sødt kikset. Vi er der om 10 minutter. Er det her? Nej, vi skal sgu da ikke i musikken. Er det her? Ja, det er 50 meter for f***s ikke. Det må jo være her. Det vil jeg nok lige cut ud af videoen. Men det her, det har været turen hele vejen. Så står vi her om 8 minutter. Mod Rødder. Vi sender også dig her i Nexus, tror jeg lidt stress. Og det er godt. Hvem er det? Det kan jeg ikke lide. Jeg kan simpelthen ikke lide, at der kommer gæster, og nu er vi her. Heldigvis er det ikke mit problem. Det er super akavet, det her. Vi løber bare ind. Det er ligegyldigt. Vi har været her i 100 år. Jeg lover for at blive det der gaffatape af. Jamen, jeg skal have alt noget. Frederik, så kan vi lige stoppe 5 minutter og lave et lille interview? Må du lige forklare situationen, eller hvordan? Det tror jeg, som Mille dræber mig. Hvad skal vi lave af det her, Mille? Nå. Hvad er det her overhovedet? Det der, det ved jeg ikke. Super! Fuck. Skal jeg eventuelt stille kameraet og hjælpe? Ja, egentlig. Det må du egentlig godt. Halløjsa! Hallo! Var det jer, der kom så hurtigt lige der? Vi har sindssygt travlt. Ja, det kan jeg da se. Hej! Skide godt. Det hele er lykkedes nu. Folk sidder til bord, så vi får noget at spise. Vi kom seriøst 2 minutter før, at de første gæster trådte ind i lokalet. Så vi var meget heldige der. Men nu kører det. Nu venter vi bare på, at morgen kommer ind, og vi skal overraske. At mor hun er her lige om 5 minutter, og gæsterne er ved at stille op. Og så skal alle være helt stille, fordi hun kommer ind med bind for øjnene. Og så får hun et kæmpe chok, og bliver forhåbentligvis meget glad. Det håber jeg. Lige ultrakort. Planen det er, at hun kommer ind, sætter sig der. Når hun får bind for øjnene i dag, så vil jeg gerne have, at I alle sammen råber surprise. Yes. Det er et surprise party. Og så derefter så tager jeg over og kører et omgang her i dit liv med hende. Og der er der nogle personer, der godt ved, at de skal op og sige noget. Okay? Ja. Okay. Jamen, det er helt fedt. Nej, det er ikke bare, at det skal være sammen, som du Moms, du fylder jo 30 lige om lidt. Så vi har samlet en flok til at holde et lille surprise party for dig her i aften. Men inden at vi går helt i gang med festen, så vil jeg lige høre, vil du være med i en omgang her i dit liv? Ja! Yeah!
var vellykket. Det var vellykket. Nu fik vi holdt vores lille her i dit liv for min mor. Og det var tydeligt at se, at hun blev reelt overrasket. Hun anede ikke, at det her skete. Og jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg synes, det kunne faktisk næsten ikke have gået bedre. Så jeg er meget tilfreds, og nu vil jeg bare ind og holde en fest for min mor. Det var rigtig fint. Tak for det. Det var det.